Hej. Hej. Vi har været ude at shoppe, og ja, Vi laver et kort. yep. Du starter. Og ja, det er kun produkter. Vi har købt. Vi har ikke købt noget tøj. Vi kunne ikke lige finde noget Nå. i vores lille center uden gode butikker. Nå, men der er en Matas, og det er meget godt. Der er en Matas. Men ja, jeg vil starte med den her, fordi at det er noget, jeg har fået i stedet for et påskeæg af min søde mor. Og ja, det er en parfume fra Beyoncé. Den står også til 150 kroner. Ja, den synes jeg dufter rigtig godt, så den er ret glad. Ja, så var vi i Matas, og der købte vi de her nose strips, og det er sådan nogle, man lægger på næsen, så piller man dem af, og så burde der sidde hud over med. Jeg tænkte, at jeg lige ville prøve, og den stod til 45 kroner. Ja. Så købte jeg denne her creme øjenskygge fra Gush. Det er en stift, og den er vandfast. Den er i 009 Rose. Det er sådan en lyserød en, og den stod til 80 kroner. Det synes jeg var meget godt. Ja. Så var vi i Kvickly, og der var sådan en udsalgsvogn. Der fandt jeg den her, og det var et fejlkøb, fordi at jeg manglede natcreme, og der fandt jeg den her. Og ja, den tog jeg så. Og så da vi kommer hjem, så ser vi den her aldersgrænse hernede i bunden, hvor der står fra 20 til 50 år. Så jeg er ikke gammel nok. Jeg tror, at det er sådan noget, der plejer at bringe op og sådan noget. Men min mor, hun ville gerne have, så hun købte den her. Og det andet, som også var en fejlkøb, det var den her håndcreme, fordi at jeg havde faktisk købt en håndcreme, og jeg tror ikke, jeg vil komme til at bruge den her så meget, så den vil min mor også gerne have at købe mig. Og den stod til 20 kroner, og den jeg viste før, den stod til 40 kroner. Og ja, det er bare sådan en fra Nordisk Birk håndcreme, og den lugter ikke specielt godt, men det tror jeg, min mor synes. Ja, så købte jeg denne her Vaseline, som sådan en Vaseline-creme som til dine hænder. Den styrker dine negle, og ja, den stod til 19 kroner, så det tænker jeg, den kan jeg prøve. Og så i den der tilbudsvogn også, der købte jeg denne her scrub, og det er en, jeg vil bruge i badet, sådan så den burde skulle skrubbe døde hudceller og hud væk. Så ja, den stod også til 20 kroner. Ja, det var vist det. Så Ja, i Matas, der købte jeg den her ansigtsmaske fra Nivea, og jeg tror, det er sådan en, hvor der er to forskellige i. Den kostede 25 kroner. Så var vi i Kvickly, og der købte jeg den samme creme som Anna til sunde negle og hænder. som gør dine. Ja, neglesunder. Og hvad stod priserne? Den her, den kostede 25 kroner, og den her kostede 19 kroner. Og så købte jeg også den her concealer, den her, og den er fra Garnier. Den kostede 40 kroner i tilbudskurven i Kvickly. Og så købte jeg den her i Halsen Naturbutikken i vores by. Det er sådan en ejerslæbe på mad, og den er med granatæble. Det er den allernyeste duft, og den kostede... Og det gav Hvad? 69. Ja, 69 kroner. Ja. Og det er ret billigt åbenbart. Ja, Ej, det er det. de står til 79, men den lå åbenbart, så det er til 69. Men ja, vi ses i vores næste video, hvor at vi vil vise, hvordan vi Vi putter lægger den her og Annas det der næse. på. Og ja, Det ser sådan ud. så vi ses. Hej hej.